Hej. I skal lige prøve at høre den her sang. Hvis I ved, hvad for en sang det er, så skal I bare skrive det ned i kommentaren. Solskin, hun tjekker mig flueben. Kunne selv kom herind. På en nat har du ikke lige. Jeg bør spørge, men jeg forstår dig. Men det har sin glæde, så fortæl dem vi på vej. Se mig, blippe går ligesom Sonic. Kender I den? Skriv ned i kommentaren. Hvis I kender den her. Så skriv hvad den hedder i kommentaren. Har altid godt for det, siger du. Nu vil jeg være som om det er Ludo. Slår en 6 hver eneste gang. Så vidt laver sjov, han er med charme. Falske mennesker, det er noget. Hele hånden i svæs. Jeg vil også gerne have flere måder, du kalder du ved, jeg er der. En dansk girl, en siger girl. Kender I den? Hvad for en var bedst? Sige Sonic, den første var bedst, og sige Ludo, hvis den er bedst. Hej. Og husk at like og subscribe. Hej.